Videotrafik på Facebook er steget ekstremt meget de senere år, og Facebook favoriserer videovisninger, sådan du får flere visninger, hvis du bruger video til at lave dine opdateringer. Samme tendens er på vej på LinkedIn, hvor man nu ser, at LinkedIn udruller muligheden for at lave videoopslag. Jeg tror derfor, at det er afgørende for dig, der arbejder med marketing, at du kan bruge video og lave video. For eksempel en video som den her, hvor du taler direkte ind i kameraet. Og sådan noget kan faktisk trænes, og du kan blive god til det. Og så vil jeg bede dig om at huske én ting, eller to ting. Videoer, de må gerne være personlige, og de behøver i dag ikke at være fejlfri. For eksempel denne her video, den kunne være mere perfekt, hvis jeg havde optaget den i et studie. Men jeg har ikke tid til at køre ned i mit studie, fordi jeg skal på optagelse om lidt, så derfor laver jeg den i mit køkken, hvor der er fred og ro, og jeg synes, det her budskab, det er vigtigt til dig. Dit budskab, det kan altså trænes, og det kan trænes på video. Og det eneste, du behøver, det er sådan set din mobiltelefon og en mikrofon og et stativ, så er du klar til at gå i gang.